Jeg står her foran hovedkontoret for den hurtigst voksende kirke i historien. I år 2009 kom der kun et par hundrede i denne kirke. I dag er vi i år 2040, og nu deltager der over 100.000 københavnere i kirkens aktiviteter. Kirkens præst, Victor Søndergaard, er selvsagt en meget travl mand, men han har været så flink og gæstfri at lade os tale med ham i et par minutter. Så lad os gå ind og spørge ham om, hvad hemmeligheden bag denne kirkelige succes er. Victor, hvad er hemmeligheden bag jeres historiske succes? Det er jo Jesu beretning om sennepsfrøet, der har inspireret os. Det lille frø bliver lagt ned i jordens mørke, men det bliver det hurtigt træt af, så det bruger alt sin energi på at vokse og udvide sig og vokse og udvide sig. Så til sidst er det et kæmpe træ. Min gamle far lagde grund til, hvad kirken den er i dag, men han tænkte alt for småt. Vi har tænkt vækst ind i alle aspekter af kirken. Det er jo en gammel tanke, at der kun skal være gudstjeneste om søndagen. Nu har vi 16 gudstjenester rundt om i byen hver dag, og om søndagen samles vi i parken til 8 gudstjenester i løbet af dagen. Det, der især har givet vores kirke vækst, er de omkring 10.000 P37-grupper, der mødes et par gange om ugen. Det hedder P37-grupper, fordi der er 37 praksiser, som alle bliver indlært i de her grupper. Bed for kirken, omvend din nabo, giv din tid, bed for præsten, kend din bibel, giv dine penge, fællesskabet, styr dine lyster, dyrk motion, og nummer 37, giv til præsten. Kirkens DNA ligger i vores simple 16-kant. Op, under, ved siden af, til højre for, til venstre for, ind, ud, nedenunder osv. osv. Vi har omkring 500 mand ansat i kirken. Flere af dem giver undervisning i at uddanne P37-gruppeledede trænere. De underviser i P37-gruppeledermanualen, som jeg har lige her, hvorefter der er en bestået, ikke bestået eksamen. Desuden er det vigtigt, at man deltager i klyngerne i en makrocelle, og i klaserne og i en mesocelle, i bunderne og i en mikrocelle. Vi har en vision, der går ud på, at vi om en måned er 200.000 medlemmer. Det kræver selvfølgelig, at vi tvinger vores venner og andre fra gaden med ind i kirken. Og nogle gange gør det ondt, men det gør ikke noget, for vi er i gang med noget, der er dybt meningsfyldt. Vi er et sennepsfrø.